Så nu er vi næsten på toppen. Det står mega sgu. Ganske pænt. Dernede fra en grund til at jeg puster. Og hvad er det gletsjeren deroppe hedder? Eyjafjallajökull. Eyjafjallajökull. Sådan cirka. Så er der aftensmad i grillen. Islandsk lam, italiensk rødvin og grillgrød. Så kan det ikke være. Vi skal derover og gå i dag. Det er den lokale bus. Det er busruten, der går der.